En forbandet flamme. Jeg finder en plante, der ikke har rødder, i butikken i Botanisk Have. Man kan have den i en hånd. Den kan hænge, siger de i butikken, i et træ eller i en snor. I ståltråd, viklet om et stykke bark. Den har ikke brug for jord. Giv den bad i afkølet kogt vand og indirekte sollys. En gang imellem gødning. Tillandsia. Tillandsia. En plante, der gror i luften. Nu er det mit ansvar. Jeg går gennem Botanisk Have med den rodløse plante i hånden. Gennem de plantede planters park. Hvorfor føles den levende som et hjerte i min hånd? En anden slags levende end en frugt eller en grøntsag. Eller en blomst på en stilk. Er det fordi, den ikke hænger fast nogen steder, og heller ikke er skåret af? Et væsen, lidt liv. Jeg sidder i det levende græs på den forbudte plæne og lytter. Trækker den vejret? Nej. Den optager vand og næring gennem sine yderste celler. Næring fra mig, min håndflade salt. Vand fra min ånde. Hej, Tillandsia. Dit yderste blad vil snart falde af, mens dit inderste blad spirer frem fra din midte. Fremad. Du vokser fremad gennem luften og tiden.